Jamen, Alexander er trilling, så jeg blev fulgt meget tæt i graviditeten. Og i uge 24 fandt de ud af, at han faktisk har tarmstop. Og fortæller allerede der, at det kan godt være, at det er cystisk fibrose. Så han havde en hård start på livet. Han havde set en James Bond-film, Skyfall, og der var han helt fuldstændig. Altså det var det her James Bond, det var bare fantastisk. Fordi at selvom James Bond han var blevet såret, så kunne han stadigvæk træne sig op, og han kunne få store muskler og sådan noget. Så det, der egentlig er en uvirkelig verden, det blev for ham sådan en ting, der fik en ekstra dimension, fordi at nu kunne han træne, og det gjorde faktisk, at hans lungefunktion blev bedre. Og så kom Ønskefonden herud, Janne og Kjeld. Så går Kjeld og Alexander op på værelset, og der kommer de til at snakke om de der ting, hvad James Bond han har, og siger, ja, det kunne være fedt at have så et James Bond-værelse. Og så gik de ellers i gang, de to. Han skulle over have taget de her billeder, og der var det hele familien, der tog afsted. Så at Alexander har jo 3 søstre, og det er også hårdt for dem at være søskende til en, der har en sygdom. Men så fik de jo den der oplevelse med, at de sagde, altså for dem var det stort, at vi skal over Storebæltsbroen, vi skal bo på hotel, vi skal spise på restaurant, og det er jo heller ikke noget, vi gør hver dag, eller det gør vi aldrig. Så jo, det var stort. Han skulle have et godt værelse, altså fordi at de kom og ville lave det, det synes jeg det var ret godt, fordi han havde den sygdom. Så de har givet ham et værelse, at de kunne lave et værelse til ham. Det var helt mærkeligt, at jeg lavede alt. Og det var sådan helt, sådan jeg blev mega overrasket. Det var helt fantastisk at opleve ham komme ind i rummet, for vi fik jo lige præcis den reaktion, som vi havde håbet på. En fuldstændig overvældet Alexander, og det her det er jo bare James Bond-værelse, og det er jo lige det, jeg gerne vil have. Han smilte meget, sådan, og han var helt målløs. Jeg vidste, at de havde ramt fuldstændig plet. Casino, det er en af de ting, som oftest er i en James Bond-film, så selvfølgelig skulle Alexander da også have sådan et casinobord. Og så er der også de der gadgets, blandt andet det der med, at han har fået sit helt eget hemmelige skab, som han kun har et armbåndsur til og kan åbne. Og så den her alarm, som han kan bruge på sin telefon. Det synes jeg, det har været nogle af de der rigtig sjove ting. Systemet er tilkoblet. Det er nok det mest rørende, jeg i mit liv har været udsat for. Hvor jeg sådan tænker, at de kunne bare have sagt, det har vi ikke tid til, vi har andre at bruge vores weekend på. Men så stiller de op og gør det her. Og ja, uden Janne og Kjeld og Ønskefonden, så var det her ikke blevet til noget. Jeg vil gerne sige 1000 tak til dem, fordi de har gjort alt det her for mig.